hinanden. Kommer han ind? Ja, skal vi skride, eller hvad? Har du skal ikke gå ind og lige kigge, hvad der er? Jo. Kom. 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 Jeg kan. Ja, vi skal... Jeg har selv en 20'er, hvis det er. Ja, men du skal fucking have en 10'er for at sætte den i. Prøv at se, om du kan bryde. Prøv at se, om du kan selv. Nå ja, det er en 20'er eller en 10'er? Se, om du kan nå. Ja, men hun kommer. Hun stiver, når det er, at hun kommer. Hun cykler. Så. Fuck, det må være klaustrofobisk, var hende. Ej, det er det. Ja, der er jeg. Jeg sætter den lige hurtigt på pause. Du kan godt skylde det. Jeg kan sgu da ikke finde på det. Lidt længere der. Der. Nej, nedenunder. Der. Du skal trykke den helt ind. Det skal den her ind, jo. Nej, det skal hun ikke. Nej. Du skal trykke den helt ind. Jeg skal trykke den helt ind for helvede. Lad du lade det være mig hjælpe. Astrid, du skal trykke den helt ind. Du skal trykke den helt ind. Astrid, tryk den nu ind. Den bag dig. Hvor er det bag dig? Ja, jeg tror, den er kommet lidt længere. Nå, nu tager du den ud. Du skal tage den ind. Den skal du tager ind, jo. Jeg kan sgu ikke. Prøv at rive den ud. Ja, hvad var hjælp hende? Det eneste tidspunkt, vi tager hende ud, det er, når hende der Alberte kommer. Okay, nej, Alberte, hun kommer først. Hun er jo først lige til at cykle, ikke? Hvornår kommer? Hvor lang tid? Ja, hun... Der er sådan rimelig lang tid, eller jeg ved ikke, det tager en halv time eller sådan noget. Cykle, og hun har sagt, at vi skal bare gå ind, så siger hun, når hun kommer. Jeg tror også meget gerne, at Astrid derhen. Så var det det humor, det her. Nej. Ej. Og så gør vi bare sådan der. Fuck, det er humor. Ej, ja. Ja, vi skal have vores styrke med. Hey, det er okay, hallo, skal vi slukke nu, eller hvad? Så optager jeg senere, når det er, at de kører rundt med hende. Og slut herfra.